nej, jeg var sgu lige ved at tænke på en ting, men altså, det kan være, det var en strøtanke, men jeg var lige ved at ringe til Niels Landau, okay, for det var så længe siden, vi havde hilst på ham. Nå. Kan vide, om han er der. Vi kan da se, om han er der. Skal vi gøre det? Det plejede at være her, nu vi ringede til ham. Det var længe siden, vi har snakket med ham. Altså, og du var ikke interesseret at høre om 116 ting, der gør, at du får kræft? Det lyder da forfærdeligt. Men ved du hvad, vi ringede? Skal vi ikke bare lige sige god fredag til ham og høre, hvordan det går med ham? Jo. Nej, er han udenlands? Ja. Hej Niels, det er Robin Cox inden for lokalradioen. Ja, hej radio. Robin, hvordan går det? Jamen, det går så godt, og Bent er du direkte igennem. Vi stod sådan lige og mindede, så tænkte vi, vi er nødt til lige at ringe og hilse på Niels. Vi har lige fået et afbud fra nogle andre gæster. Det minder næsten om, man har fået en julegave før tiden, at vi får fat i ham. Jamen, det lyder da hyggeligt. Jeg er i London lige nu. Jeg sidder i en taxa sammen med min lille søn. Vi er på vej til lufthavnen for at flyve til København. Wow, det er da fantastisk, så vi rammer dig lige i UK. Ja, simpelthen. Så fantastisk. Ja, koldere end i Danmark, skal jeg indtil sige, og det er gråvejr og regn. Er det rigtigt? Jeg kommer hjem til det danske vejr, ja. Så vejret, altså, det er jo også det typiske engelske vejr, som jeg har sagt til dig før, Niels. Så er det jo, fordi min far er jo engelsk. Jeg kender jo det der South England weather, hvor der altid er lidt seamist og regnvejr. Ja, lige præcis, ja. Det er lige præcis det, der er i dag. Har I været over at høre noget musik, eller hvad derovre? Nej, jeg har bare været over til nogle møder og nogle lidt familiebesøg og sådan noget. Ah, det er da fantastisk, der er jo skønt i London. Jeg har familie i Putney i London, ikke så langt fra Oxford Street. Ja. Det er et dejligt sted, det er det virkelig. Men det vil sige, I flyver altså hjem her om et par timer, og så skal du ind på The Standard igen, eller? Ja, vi ankommer lige straks i lufthavnen og skal tjekke ind der. Wow. Jeg kan ikke tale særlig mange minutter endnu. Vi skal gøre det kort, Niels. Bare lige kort. Ja. Går det godt ind på The Standard med musikken? Jeg kommer snart ind igen i øvrigt og hilser på jer. Det gør det. Jeg gør endelig. Det går rigtig godt. Vi har nogle... I øjeblikket har vi Blue Note Celebration, hvor vi spiller musik fra det her legendariske jazzlabel Blue Note. Så har vi taget nogle highlights fra det label og fremført den musik med kvintet, med trompet, saxofon, klaver, bas, trommer. Wow. Og så det er første halvdel af november. Anden halvdel af november, der har vi et projekt, der hedder New Jazz Standards, og så spørgsmålstegn. Det er, hvor jeg selv og bassisten Greg Earl og trommeslager Niklas Bartleben fortolker moderne pop-rock-nummer i jazz-versioner. Blandt musik af Coldplay, Björk, Air, Daft Punk. Ej, hvor lyder det spændende. Og andre. Og det gør vi, fordi jazz, det man kalder jazzstandard, det er i virkeligheden popmelodier fra 30'erne og 40'erne. Ikke? Så tænker vi, hvorfor ikke gøre det samme koncept bare med rockmelodier fra nutiden. Så det er det, vi kaster os ud i her sidste halvdel af november. Så der er både lidt fortid og lidt nutid i programmet. Ej, men Niels, jeg kan høre, at The Standard stadigvæk kører i topform, og thestandardcph.dk hjemmesiden kan man jo gå ind og tjekke mere på. Ja, thestandardjazzclub.com. Vi har fået vores egen direkte side nu. Nå, fantastisk! thestandardjazzclub.com, ja. Men man kan stadig nå os via den gamle, så man kan klikke lidt videre. Fantastisk. Jamen, ved du hvad, Niels? Vi vil ikke opholde dig længere. Bare fantastisk, at du lige havde tid at hilse på os fra UK. Super hyggeligt at høre fra jer, og kom endelig ind, og så lad os prøve at snakke videre om det der med at lave en radiotransmission. Det lader vi jo ind på også af. Ej, ved du hvad, Niels, det er jeg sikker på, at vores tekniker også vil være topfrisk på. Og så vil jeg bare ønske dig og din søn en rigtig god tur på flyet mod Danmark. Tusind tak. Vi ankommer simpelthen i Heathrow lige nu. Fantastisk. Hvor er vi timet, Niels. Kan du have det rigtig godt og dejligt at tale med dig igen? I lige måde. Ha' det rigtig godt. I lige måde. Hej. Hej.